Jeg er ude og køre i den helt nye Toyota Mirai. Køre, det er jo så meget sagt, som I kan se, så holder jeg i kø. Og det er faktisk symptomatisk, I kan også se det regnvejr. Toyota Mirai, det er en brintbil. I virkeligheden er det en elbil, og det eneste, den forurener, det er lige præcis vand. Det er det eneste, der kommer ud af udstødningsrøret, og forurening kan vi jo næsten ikke kalde det. Brintteknologien går ud på, at man suger luft ind ude forfra, og det blandes med noget brint, som man har liggende i nogle tanke sådan rundt omkring i bilen, og igennem nogle brændselceller, så skabes der elektricitet, og den elektricitet anvender jeg så til at køre med, når jeg kan køre. Men når jeg siger det symptomatisk, så er det jo lige præcis fordi, forestil jer, hvor meget alle de andre biler, der er rundt omkring mig her, hvor meget de forurener. Motorerne går på dem alle sammen. Der kommer CO2 ud, der kommer NOx'er ud i rå mængder. Det er ganske enkelt stærkt forurenende at holde i sådan en kø her på motorvejen. Heldigvis har jeg slået recirkuleringen til, så der er ikke så meget af det der udefra, der kommer ind til mig. Men ude i mit udstødningsrør er det eneste, der kommer ud, det er altså vand. Det er derfor, at Toyota tror, at det her det er fremtidens teknologi. Mirai betyder fremtid, og jeg kunne godt forestille mig, at de får ret. Udfordringen er naturligvis at få omformet vores eksisterende tankstationsnet til tankstationer, der også kan håndtere brint, som selvfølgelig er et anderledes form for brændsel end benzin og diesel, som vi er vant til. Det er ligesom noget, vi ved, hvordan man håndterer. Men det er altså anderledes. Jeg håber på, at der også lige bliver en mulighed for at vise, hvordan sådan en bil her den kører, når den ikke er på motorvejen. Men lige i øjeblikket bliver jeg nok nødt til at finde mig i, at jeg skal være herude i det her forureningshelvede. Og jeg lover jer for en ting, det er, at det ikke er mindre inde i Hamburg, til trods for, at Hamburg er en by, som rent faktisk arbejder meget målrettet på at få nedbragt forureningen. Det er en af de grønneste byer i Europa. Og så lykkedes det faktisk at komme fri af køen. Og som I kan se, så kører jeg på en vej, som ikke er alt for plan. Den lever ikke helt op til de der standarder, man normalt oplever på tyske landeveje. Den er forholdsvis ujævn. Og der udmærker den her bil sig altså ved, at den er skabt som en luksusbil. Den vejer også temmelig meget, 1,8 tons. Og det indebærer, at når man kører hen over ujævnhederne, så parerer den altså bedre de her ujævnheder, så kørslen bliver noget mere komfortabel. Og så siger den altså ikke meget. I kan næsten fornemme det. Det er altså faktisk kun blæseren, man hører. Sådan en elbil, fordi det er jo en elbil, selvom man har sit eget kraftværk med, og man tanker brint, så er det jo altså en elbil. Og den udmærker sig altså ved, at den er så lydløs. Plus, at man har det der rigtig gode moment, når man skal ud af starthullerne. Det har man altså ikke så forfærdeligt meget at bruge til i sådan en trafik, som den vi oplever i øjeblikket. Og det er vel i virkeligheden også symptomatisk. Fordi hvad er det, vi skaber biler til? Ja, naturligvis at køre ude på landevejen, hvor der ikke er nogen trafik, men temmelig meget af vores tid, de allerfleste mennesker, bruger temmelig meget af deres tid på at køre rundt ind i byerne. Og der skal man altså have en bil, hvor man kan trives, også i et miljø som det, vi oplever i øjeblikket med den her trafik. Den har støjdæmpende forhuder, det er meget lidt, vi hører til lyden uden for bilen, og når man kører, så er det altså også meget, meget beskedent, det man hører fra motoren.